Hos K-Box, der søger vi en leder, der har lyst til at komme ind og være med til at drive væksten i det sydsvenske marked. Det er en leder, som har lyst til at komme ind og arbejde med strategi og udrulning i forhold til de forretningsprocesser, som vi har i Danmark. Det er et super spændende job at komme ind i, fordi at man får en unik mulighed for at tage nogle af de vellykkede processer, vi har på det danske marked og rulle ud i det sydsvenske. K-Box er det største searchhus i Danmark inden for ingeniør- og IT-rekruttering. Vi er en del af en rigtig stor organisation med IDA i ryggen, men samtidig så er vi et mellemstort hus i forhold til rekrutteringer inden for vores niche og vores specialistområde. K-Box er gået fra at være den helt spæde start, hvor vi sad et par enkelte stykker og startede op helt fra bunden af, og så er vi over årene vokset. Vi har netop modtaget vores anden gazellepris, det er vi rigtig stolte af, og det er forhåbentlig også noget, vi håber på at se flere i fremtiden. Det er et team af unge medarbejdere. Vores aldersgennemsnit er ikke særlig højt hos os. Det er til gengæld også et team af dygtige medarbejdere, som rigtig gerne vil, som tager de faglige udfordringer rigtig seriøst. Så vi arbejder tit hårdt. Det er nogle ambitiøse mennesker, vi har, men vi arbejder også hårdt, hvor vi har det rigtig sjovt sammen. Det, som vores kunder er rigtig glade for, det er selvfølgelig, at vi når i mål med vores rekrutteringer. Og det gør vi, fordi at vi går ind i en tæt dialog med kunderne, både i forhold til, når vi starter opgaverne op, men også undervejs i processen. Vi er på udkig efter en kandidat, som har en rigtig god energi, et godt engagement at gå på mod. Vi vil rigtig gerne have en ind i teamet, som kan komme ind med en masse lyst, inspiration og nysgerrighed.